Den er jo fin nok. Så den er jo tæt på de der max 300. Så det er sådan en, der er lavet helt tilbage, men det er så, man kan finde på YouTube. Jeg har set lidt video. Nej, den her, det er også sådan et sæds. Se, den er så bare det 472. Cruiser så 120. Så en cruiser så, den cruiser mega langsom, den er 80 km i timen, det er helt godnatja. Når den cruiser 120, så kan man også regne af 272 minus 141. Det er 130. Og så 100 kilo til pilot, mad og vand og sådan, så er der altså kun 31 kilo tilbage. Så vi har en tank på 30 liter tank. 30 liter tank, 27 liter. Så det er måske nærmere brugt 10 liter, det er sådan 2,5 timer. Men du kommer så også længere der. 120 km til en gang 2,5. Det er 300 km altså. Så der står 280 der. Så. Står en Classic. Der er også en Aero og en Plus. Der er også en Sport og en Ultra. Så det går op til 283. Så der er den der Hawksport, kan laste lidt mere, som 140. 283 minus 141. 142 kilo. Og så 100 kilo pilot, så 40 liter tank. Så lad os komme videre her. Altså, det er jo pæne fly. Pæne fly alle sammen. Så nu vejer jeg 560. Sådan en til amerikansk marke, men det er faktisk ikke særlig let. Den er lidt, jeg mener, den er ikke særlig tung. Så den kan laste, en masse kan laste 312 kilo. Kan lige regne ud. 560 minus 248. Det er plads 312 kilo, så den kan du så have 200 liter brændstof. Hvis du har 200 liter brændstof, så har du 112 kilo. Cruiser 135, den bruger 15 liter i timen, så kan du sige 200 liter brændstof.
Og 20% kan du ikke bruge, så du bruger 180 liter. Det er den 15. 12 timer, så det er så 12 timers cruise med 100, og det står 35, så 130. Ja, det er 1560, så den kan flyve ca. 1500 km. 1500 km på 180 liter med 130. Så det er altså rimelig, den kan flyve langt. Men det er så til, skal du have rigtig flycertifikat i Danmark. Så det kan være lige meget. Og en cruiser ikke særlig hurtigt, så den lukker den ned. Jeg har noget åbent der, den der. Så den cruiser 180. Så det er de der rensfly. Det er det, jeg venter og kigger på. Men det er altså, det er sådan nogle dyre fly også. Se, den er let. Den er mega let. Men der er også sådan en rose. Den kan laste 200, jeg går næsten regne ud. Det er 222 kilo. Kan laste. Den laster lige så meget som de der kvartsitter. Den er let. Cruiser 140, så den er faktisk lettere end den der Quad City. Og den laster få kilometer. Cruiser 140. Bygget 2018 på 1988. Det er sådan en der, man kunne få sådan lidt billigtagtigt måske. Så det er sådan en IS, en forbedring. 100 hestes motor, det er sejt på den der. Også en Super 6. Så den er let, let fly, og 10,5 meter vinge. Så det kunne være godt, så det er også sådan en, man kan få med det, sådan en Rotax 912, det sidder en anden motor. Så men altså, den kan jo nogenlunde det samme som de andre der. Den laster 222 kilo. Den kan laste lidt smule mindre end de her. Den her laster 240. Den her laster 226. Laster 229. Så den cruiser altså kun 110. Så den cruiser hurtigere de der. Den cruiser 137. Cruiser 130. Så den er cruiser 140. Så er det sådan en rigtig lille flyve. Står der, det står der ikke noget. Så det er ikke noget dårligt fly. Så ligner det også. Det ligner sådan et normalt fly. Så det må vi da lige læse om også. Så det ligner bare sådan et lille og det er let 200 kilo.
der er jo, der, de andre var jo 200, mellem 275 og 295. Men jeg tror, sådan en får man ikke billigt. Så den kunne man godt rejse rundt i alene sådan en. Så det er sådan en tandem. Så den er nok smal, så den har nok høj cruise, for det er den smal kabine. Det er ikke sikkert. Og der har nu cruise 190. Eller der er også en til 559. Nå, det er sådan lidt til amerikansk marked. Så den cruiser hurtigt. Så den kan man ikke bruge i Danmark til ultralight. Så den kan være let den der. Den kan være meget let den der og hurtig, fordi de der skuldervinge plejer at være hurtig. En høj vil ikke til at sige. Det er ikke til at sige, før man kigger. Så den er 400, det er en ultralight 435, og den er let også. Så 435. Minus 209 vejer det samme som den der quartzit. Laster det samme faktisk. Så den cruiser så bare 180. Nej, den står under 72. Så jeg tror ikke du kan registrere den som ultralight. Glidetal 7. Jeg tror ikke du kan registrere den som en ultralight. Jeg tror der er noget med 65 max stall, 65 max stall speed. Glidetal 7 er sindssygt dårligt. Så der er også for 88. Så det er godt, hvis vi skulle læse den. Jeg tror ikke, den er, at du kan stålæse den her for høj. Så er jeg også træt af det her glidetal på 7, og så det er så mega dårligt. Så jeg tror bare, vi lukker ned. Det er sådan en, skal du lande med over 80 km i timen. Sådan ikke der, skal du lande sådan en nærmest med 90 km i timen, når du skal ned og lande. Skal du lande over et stykke over 80, 85, 90. Skal du lande sådan en, når du flyver ned og mod et mark, skal du lande sådan en lande nærmest 90 km i timen. Når du styrer ned mod et mark der, skal du lande omkring 90. Indtil man er helt tæt på jorden, så tager man farten af.
så begynder man, når man er 100 fod over jorden, begynder man at regulere farten af, når man har fundet et sted at lande og så. Så lad os lukke ned. Og det er den, jeg har åbnet af. Den har jeg åbnet et andet sted. Så. Altså 215 og 42. Jamen den der største, det er 225 kilo og sådan. Kilo, så cruiseren er 120, så er jeg også rykket den op, så det går sagtens med sådan en. Stall speed er lav, 51 km/t. Det er sådan en, men man anflyver omkring lidt under 70 km/t eller så. Så 51. Den der quartz. Den er lav, står 45, står speed 45. Stall speed 72, flaps ned. Altså det er for hurtigt til ultralight, den er også for tung. Til amerikansk marked. Og der er der et stall speed på 40, men det kommer desværre til at lukke. Så det er sådan lidt amerikansk, hvor de jo pæne fly alle sammen, så der er lys i vingerne. Det kunne jeg godt tænke, at man kunne lave sådan en. Det har jeg tænkt mig at lave sådan en lys i vingerne. På sådan en der Quartz City. Så kan jeg indbygge lys. Altså ligesom sådan en mountainbike lys. Men det skal være sådan en med flymekaniker, sådan en flybygger skal gøre sådan noget. Og sat sådan nogle kraftige projektører i vingerne, hvis man nu kommer til at lande lidt for sent. Og der er skygge der, hvor man lander, hvis man skal lande i sådan en bjergdal. Nej, hvis man skal lande i en dag, eller kommer lidt for sent ned. Og hvor der er lange skygger og sådan lidt, men så kan det godt være svært at se på jorden. Så der skal sådan nogle projektører på. Men det kan man også, man ikke bedre, man kan også bare bygge den i flykroppen her. Man kan bygge den. Så den der S6, Rans X6, kunne godt være noget, der er lidt.
Let og laste 222. Plus 140, så kan det sådan en sagtens kunne ligge op og rejse rundt alene. Så der står ikke noget med store. Jeg tror ikke store speeden, den er under 50 på den her. Så var det et pænt fly. Også et meget pænt fly, men altså man laver ikke, at der er ikke nogen, der sidder og designer grimme fly. Så der er en, der sidder og tegner sådan en. Så det er sådan en 600 kilos 240. Det er sådan en 600 kilos. Men den her kan jeg ikke huske, for eksempel. Det tror jeg ikke, om det er en vandflyver. Den sætter sådan lidt anderledes ud. Vand, sne. En Rotax. Hvordan den kan cruise 310, cruise 310 med en enkelt Rotax motor på 100 heste. Det lyder lidt mærkeligt. Vingespænd 14 meter. Så det. Så tror jeg ikke på det der. Der er også kun en i udvikling, det lyder lidt mærkeligt. Rotans skikuld. Den skulle cruise så hurtigt på 100 heste der. Så der må lige holde øje med den, der koster så mange flere millioner kroner. Så, ikke? Så 14 meter vinge. Så har det også været en god motor, den der. 912IS, den der med, der bruger mindst 13, den bruger bare 7 kilo mere. Bruger 13% mindre brunner der. Bruger 13% mindre brændstof end den anden 100 her. End den der ULS. Men var altså 7 kilo mere. Så er garanteret også den allerdyreste motor der. Så det kan jeg godt lide at holde øje med den, det lyder sådan, som et godt fly. Jeg tror det er ikke noget ultra komposit titanium. To elektriske motor til at taxi rundt. Og det kan også flytte, at to elektriske motor kan flyve flyde. Så står det kan flyve for 35 timer.
Altså, det tror jeg, de bruger altså 35 timer, det er altså lidt, der den motor bruger. Den motor bruger 18 liter i timen. 18 liter gange 35, der. Så skal han have 600 liter. Så skal han have 600 liter brændstof. 600 liter brændstof, det er med 35 timer, så bruger den 17,1 liter i timen. Så det kan være, at ikke lykkes, så skal løbe 600 kilo plus 2 passagerer, hvor du skulle løfte 800 kilo. Og de der batterier, der er sådan 2 elmotorer, de der batterier vejer helt vildt meget der. Og så 14 meter vinge der. Og så kun 100, så skal jeg kunne løfte over 800 kilo. Og så skal være to piloter, så skal være to piloter, når den flyver, så skal også have vand med, så skal kunne løfte 600 kilo brændstof. Og 200 kilo pilot skal løfte 800-900 kilo. Det kan også godt være, den kan det. Så det må vi lige læse. Så. Ej, så 35, så man skal cruise 35 timers flyvning. 35 gange 300 km i timen. Og det er 10.000 km der, så det stiger sig at flyve. Det er ikke over stille her eller sådan. Det tror jeg ikke på. Der er ikke mange fly, selv nogle af de bedste jetfly, kan jeg sige. Sådan en ny Airbus A320 ekstra long range kan flyve 8.700. Airbus A321 long range kan flyve 7.200. Så men hvis den kan løfte 900 kilo, så kan den det godt. Den bruger 17-18 liter i timen, sådan, ikke? 17-18 liter i timen. Og så skulle kunne løbe det der fly, det er også tungt, veje 500 kilo, skulle sige flyet veje 500 kilo. 500 kilo, og så 600 kilo brændstof. Så flyet flyver og vejer 1000 kilo. Ej, så meget skulle sige veje flyet, og der skulle kunne laste 800-900 kilo, altså fly. På det var ikke skulle flyve, og måske bare 600 kilo flyt. Og så løfte 800 kilo. Det er så 1,4 tons. Og så 14 meter vinge, 1,4 tons, 14 meter vinge og 100 heste. Hvordan kan jeg være overhovedet ikke cruise? Kan jeg ikke cruise 310 med et fly på 1,4 tons. Med 100 heste der. Så der er noget, der ikke rigtig stemmer der. Jeg skal lige have en toiletpause. De tal, de passer ikke rigtig sammen der.